Hvor langt tilbage kan du huske? Kan du huske, du har været i Afghanistan? Lidt. Noget af det, Dorte fortalte mig, det var, at du havde nogle drømme. Ja. Var det noget, hvor du bliver bange? Ja. Rolstorff Media har fået besøg af dokumentarfilminstruktør Andreas Kofod, og jeg skal tale med ham om hans dokumentarfilm Et hjem i verden. Velkommen til dig, Andreas. Tak. Din film vandt prisen for bedste dokumentarfilm til en prestigefyldt dokumentarfilmfestival. Hvad betyder den anerkendelse for dig? Jamen, det blev jeg utrolig glad for. Det tager sådan cirka, ja, med den her film tog det 3-4 år at lave den. Og mens man laver den, så man, tænker man ofte på, hvordan den bliver modtaget, når den engang er færdig. Så da jeg fik den med på den festival, og den vandt en pris, så blev jeg rigtig, rigtig glad, fordi så følte jeg, at hele projektet var lykkedes. Synes du, at din film er med til at give et andet billede af flygtningesituationen i Danmark? I så fald, hvordan er du med til at gøre en forskel? Jeg synes, at filmen den viser et andet billede, end det, man mest ser i medierne. Fordi jeg synes, og sådan havde jeg det faktisk helt fra start, da jeg fik ideen. Jeg synes ofte, at flygtninge bliver portrætteret på en særlig måde, hvor man ikke rigtig kommer tæt nok på dem, og ikke rigtig forstår præcis, hvad de har været igennem, eller hvordan de har det. Man kigger ligesom på dem, og så siger man noget om dem, og måske beder man dem lige om at kommentere lidt på det selv. Men det synes jeg er en kedelig måde at fortælle på, og det, man mangler hele den dimension, som er at dykke ned i, hvad vil det egentlig sige at have flygtet fra sit eget land, have været på en lang rejse med alle de udfordringer og farer, der er undervejs, og komme til et nyt land og håbe, at man kan skabe et nyt hjem, men ikke at vide, hvor lang tid man kan blive. Og hele den proces, den synes jeg, ikke der er særlig mange, hverken film eller artikler eller fotoserier, der rigtig lykkes med at portrættere. I filmen er der en far, som forklarer sin søn, hvordan han er blevet tortureret. For mig var det en meget stærk scene. Hvordan har det været for dig at filme denne scene? Ja, det var også en stærk oplevelse. Det var faktisk sådan, at jeg vidste ikke præcis, hvad de sagde, fordi de snakkede tjetjensk, og jeg havde ikke nogen tolk, der kunne fortælle mig, hvad de snakkede om. Men jeg havde en fornemmelse af, hvad de talte om. Og så var det først bagefter, egentlig, at jeg fik oversat samtalen og fik forstået præcis, hvad det var, der blev sagt. Og det er klart, det er hårdt for en dreng på 10-11 år at høre sin far fortælle sådan nogle ting, og han var også meget påvirket af det bagefter. Så jeg valgte at bruge scenen i filmen, fordi det er nogle af de ting, som man kommer igennem, eller nogle flygtningebørn i hvert fald kommer igennem. Det der med at forstå, hvorfor skulle vi flygte, hvad der skete i vores oprindelige land, hvad har mine forældre været udsat for. Og det er sådan nogle historier, som man normalt er ældre, eller man tænker, at man burde være ældre for at høre sådan nogle historier og forstå dem. Men her der er han bare 10 år og bliver lige pludselig udsat for hele den der historie. Så det er rigtig hårdt. Hvad sker der? Jeg siger, fem mænd kommer med kniv og slår min far. Det er ikke måden, man skal have fået på. Og min mor kralder dem. Drømme, der kan man alt. Du behøver ikke være bange for det, der sker i drømmen, fordi du kan puste op, du kan blive til en tiger, du kan blive til lige, hvad du vil. Hvad synes du om den asylpolitik, der er i Danmark i øjeblikket? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg synes ikke, at den politik, vi fører nu, er særlig sympatisk eller særlig fornuftig.
det er selvfølgelig en rigtig, rigtig stor udfordring, at vi modtager mange flygtninge, og måske er der en grænse for, hvor mange der er kapacitet til i Danmark. Men den grænse tror jeg faktisk ikke er nået. Og jeg synes, at politikerne får det til at lyde som om, at integrationen er slået fejl, og at det er et faktum. Men hvis man ser på nogle af de studier, der er lavet, så viser det sig faktisk, at det ikke er tilfældet. At integration i mange tilfælde lykkes. Men det er et stort emne lige at svare på her. Jeg synes, når man ser på de sager, som jeg har kendskab til, så finder man ud af, at det er rigtig, rigtig svært at vurdere fra person til person, om vedkommende er i fare i deres hjemland. Og det, jeg har fundet ud af, det er, at langt hen ad vejen, så de afgørelser, der bliver truffet, de er truffet ud fra ganske få. Altså, de er selvfølgelig truffet ud fra nogle rapporter, som handler om de forskellige lande og situationerne. Men det er utrolig svært for de danske myndigheder virkelig til bunds at undersøge, om det menneske, der står foran dem, er i fare i deres hjemland. Og derfor så er der mange sager og mange afgørelser, som bliver truffet uden at have helt den dokumentation og have den tyngde, som jeg synes, det burde kræve. Men det handler simpelthen også om, at det er enormt svært. I nogle lande, så kan man være i fare, hvis man bor i en landsby og er en del af en klan. Hvorimod, hvis man bor i en anden landsby lige ved siden af, så er der slet ikke nogen fare på færde. På den måde er det utrolig svært at vurdere, og de danske myndigheder har slet ikke ressourcer til rigtigt at undersøge det til bunds. Og det synes jeg er foruroligende, at nogle af de her afgørelser, de bliver truffet ud fra en eller anden form for intuition. Fordi så risikerer man at træffe nogle forkerte afgørelser. Og det har man også set, at man har udvist folk, som så sidenhen er blevet taget til fange, er blevet tortureret, nogle er blevet slået ihjel. Og det er jo helt forfærdeligt. Hvordan har det været for dig personligt at følge børnene på Røde Kors asylskolen? Det var en kæmpe oplevelse. Altså jeg kom der over en periode på 2 år og lærte rigtig mange af børnene godt at kende. Jeg tilbragte rigtig meget tid sammen med dem, også hvor vi ikke filmede, og jeg følte, at jeg kom tæt på dem. Og det er jo noget af det, der er rigtig sjovt ved at lave dokumentarfilm, det er, at man kommer ind i nogle miljøer, som man normalt ikke ville komme ind i. Jeg havde det virkelig fint med at møde dem og lære dem at kende. Det er klart, det var ikke så nemt, fordi mange af dem taler ikke rigtig dansk endnu. Ikke så godt i hvert fald. Så det der med lige at kommunikere, det er sådan lidt en udfordring. Men så kan man jo heldigvis bare spille fodbold, eller lege lidt med dem, eller ja, bare hænge lidt ud. Så det var nærmest mindst lige så fedt som det at få lavet en film. Hvor længe har du så arbejdet på filmen? Jamen, jeg tror, jeg fik idéen til filmen for 5 år siden. Og så så gik der noget tid med at komme i gang, og man skulle også søge nogle penge for at have råd til at lave filmen. Og det kan godt tage noget tid. Og så filmede jeg en del, og gik tilbage og så på materialet og klippede lidt på det. Viste det til Filminstituttet og spurgte dem, om de ville støtte filmen. Og så gik der 1 år eller 2 med det, og så begyndte jeg at filme filmen for alvor. Så det er en lang proces. Nu synes vi, at I begge to er blevet så dygtige, at I skal i dansk skole. Bliver det spændende? Lidt spændende. Ja.